Der er noget, der ikke er, som det plejer, fordi prøv nu at se, hvem er det, der står der? Lige der. Det er en mærkelig mand. Lad os lige dvæle lidt ved ham. For det første, så ligner han ikke en typisk journalist på Christiansborg. Det er hans tøj, som er for mærkeligt til. Det der, der er terroralarm, det kan jeg lige så godt sige. Prøv at se hans skæg. Han må være terrorist. Decideret terrorist. Han er terrorist! Nej, han har et clipboard, så han er måske ikke terrorist. Og så filmer han noget. Spørgsmålet er, det han egentlig filmer. For den måde, han holder kameraet på, er det statsministeren, han filmer? Er det hans nakke? Er det hans måne? Er det kinden? Hvad fanden er det egentlig, han filmer? Hvem er han? Hvor kommer han fra? Og hvor kan man jo ikke købe den der herrefede jakke henne? Vi ved det ikke. Eller det ved vi faktisk godt, fordi vi er naturligvis en redaktion, der researcher. Vi ved, at han hedder Nikolaj Henriksen. Blandt venner bliver han kaldt Trotsky. Han bestyrer denne her YouTube-kanal. Og det er sådan set også fint nok. Men det, vi sad og tænkte på redaktionen, da vi så det her i går, det var, at vi tænkte, hvilke billeder fik han egentlig i kassen i går på Christiansborg? Og kan jeg se jer? Trotsky, han var så sød at dele sine optagelser med os. Og vi kan nu som det eneste medie i Danmark, udover Trotskys eget naturligvis, på den her YouTube-side, bringe billederne, der kom helt tæt på. Og når jeg siger tæt på, så mener jeg decideret helt tæt på. Hej Lars. Hej. Ja, det er Trotsky her, som altså så rykker ind tættere på statsministeren. Og ganske rigtigt, simpelthen filmer hans måne. Hvorfor ved jeg simpelthen ikke? Det, der så sker, det er, at han filmer noget kind. Ja, det er statsministerens kind, han filmer her. Og så har han et billede, en beskæring, vil jeg sige, der er helt genial lige der. Og når jeg mere siger bogstaveligt talt, så mener jeg helt bogstaveligt talt ind i hovedet på folk. For er det decideret ind i øret på statsministeren. Prøv at se her. Skal de have penge tilbage? Omvendt er der også nogen, der vil opleve, at deres ejendom har været for lav. De skal sådan set betale noget mere i skat, med mindre vi gør det. Det rører nok ikke over i Lars Løkkes, hvad kan man sige, fotobog af minder fra dengang, han var statsminister. Vi synes, det er gode billeder, og vi har lovet Trotsky at sige, at han er freelance og søger arbejde for tiden. Så sidder du derhjemme og har brug for en tv-videojournalist, der formår at komme virkelig, virkelig tæt på dem, han interviewer, så kontakt Natholdet, så vil vi meget gerne bringe henvendelsen videre. Og glædelig åbning af Folketinget. Vi tror, at det bliver et godt år.